Amalie, prøv at lukke den gave op. Prøv lige at give mig den gave derovre. Prøv at lukke den her op. Skal du åbne den? Så drej den rundt, og så åbne den her. Så er der papiret af, ja. Hvad er det? Er det lille larm? Hvad? Kan du lægge og hvile dig på, imens? Er den ikke dejlig? Det er lille larm. Den er her. Ah, er der nogle gode gaver? Hun er jo glad for ballonen. Ja. Pas på, at du ikke slår hovedet op i bordet. Det er ballonen, ikke bolden. Amalie, hvor gammel bliver du i morgen? Hvor gammel bliver du i morgen? Ja, det er flot. Hvor gammel er du? Dygtig! Ja, rigtig fint.